for Arrow. Velkommen til Innovators Club. Rigtig god fornøjelse med dagens episode. Velkommen til dagens afsnit. Mit navn det er Flemming Olesen. Vi skal i dag snakke lidt om uh, en opdatering på HBs nyeste stor platform, som har det mundrette og enkle navn HP GreenLake for Boxstores powered by HP Aletra Stort MP. Mellem dig og mig, så kalder vi det bare lige Elektra MP i dag. HP lancerede i april i år deres nyeste stores platform, Elektra MP, som er en fuldstændig ny arkitektur, der skal understøtte deres fremtidige stores løsninger i årene fremadrettet. Det, vi skal tale om i dag, det er, hvad der er kommet af opdateringer til den platform. Men lige for at starte med dem, der måske slet ikke hørt om platformen, så starter vi lige et skridt tilbage det 3 platformen er en, er en fuldstændig ny hardware som over tid skal erstatte øh, det meste hp -store sortiment. Det vil sige, øh, de klassiske øh, træparkunder, klassiske primærkunder, øh, måske endda også nogle nimble kunder, øh, de vil over tid kunne finde et, et produkt, der passer til deres behov i, i den nye familie. Det er ikke noget, der, der sker sådan lige hen over natten. Det er en, en lang proces og kommer til at tage flere år. Men sådan rent produktteknisk, så er det planen. De første kunder har allerede tilsluttet sig, at den nye familie har købt de nye produkter. Og, der kommer også med den her kommende lancering endnu flere til, fordi nu kan vi sige understøtte flere af de kunders behov, der ligger derude til deres forretning. Det, der er unikt for platformen, det er, at man har en, en, en stor, en hardware platform, som er koncept, hvor man har den, den samme platform, men afhængig af opbygningen kan, genbruge de samme hardware til at lave forskellige størrelser af løsninger. Det vil sige, at den, den samme hardware-platform kan understøtte både en, en lille SMB-kunde, men også en stor enterprise-kunde, vel at mærke med, med de samme software-features. Så selvom det er en, en lille SMB-kunde, men der måske har nogle behov for øh, redundans og robusthed i deres forretning, så man måske ikke har et stort behov der er er i, er i Peter størrelsen, jamen så kan man, selvom man er en, en mindre kunde, kan man rent featuremæssigt få øh, replikeringer, altså multisite og øh, snapshots og de ting, som platformen nu kan understøtte øh, i, i, en mindre størrelse. Men man deler så man siger, funktioner og, og, management på tværs af hele familien, uanset om man er den lille kunde eller den store kunde. Og så konceptet der, det er det egentlig, at, at HP vil ende med at have i princippet, igen over tid, en produktfamilie, der kan understøtte alle deres kunder, stort som små. Da produktet blev lanceret her i foråret, blev det også samtidig annonceret, at der vil komme nogle forskellige lanseringer øh, lanceringer af det. Den første lancering, det var en, en basisintroduktion til øh, to forskellige controllerstørrelser, til, to forskellige performance-motorer, om, om, man vil, og så øh, nogle basale software support for farbetal og support for replikeringer, og sådan en god introduktion til, at nu kunne produkter ligesom sælges til nogle kunder. Men samtidig med nogle begrænsninger, der gjorde, at man kunne kun købe det i sådan nogle t-shirt-størrelser, med faste antal diske, og man kunne ikke udvide med ekstra og Der var sådan lidt, man skulle lige i gang med produkter. Samtidig lovede man også, at det ville man løse op for på den anden side sommerferien, og det er så det, vi egentlig er kommet til nu i det, man kalder Release 2. Så her i september lancerer man til anden, anden release på produktet, en anden lancering, hvor man så sagde frigav muligheden for at sige, starte et sted. Fri, frigave muligheden for, at man kan vælge lidt mere frit, og mange diske man gerne købe. Man skal nemlig mindst starte med 8, og man kan ud med to gange derfra, så man kan lidt mere fleksibelt ramme en kunds behov og kapacitetsønsker samtidig fik man også mulighed for at udvide storskontroller med, yderligere diskylder, som også kunne, kunne vækste til de kunder, der havde, et større kapacitetsbehov, end, det man lige kunne have i basis af side. Det bliver også lanceret nu her. Øh, ydermere så er der kommet en, en ekstra sige, controller, ekstra større motor i, i så nu kan man sige, nu, har man i øjeblikket tre, en med, med 8 kors og en med 16 kors, og nu er der kommet den her nye 32 kors. Og, grunden til, at man har de her tre størrelser, det er, at der er forskellige størrelser forretninger derude, der er forskellige størrelser kunderbehov. og her kan man sige, at man kan simpelthen købe sin den til motorstørrelse, som man vil, altså den performance-kategori, man nu har behov for som kunde. Og så kan man simpelthen købe den controller, der, der afspejler ens behov. samtidig så understøtter platformen, hvis nu man køber en, 8 ja, vi har en og glad for den, men så pludselig køber en virksomhed op eller ekspanderer eller får nogle andre ændrede behov i ens virksomhed, jamen så kan man rent faktisk skifte kontrolleren til en større, mens ens data de er på, man man swapper simpelthen kontrolleren, køber den, og så kan man egentlig lade systemet køre videre med, med mere motorkraft. Så der er også indbygget noget fleksibilitet i platformen, der gør, at man kan starte et sted, leve platformen, og så egentlig skalere den efter behov. Så for at opsummere, så kan vi nu pludselig sige, understøtte kundernes behov i forhold til performance med forskellige kontrollerstørrelser, tre forskellige lige nu, understøtte kundernes behov for forståelseskapacitet fra, fra 8 diske op til for nuværende 72 diske, her, ja, NVMe diske. Så, så igen, skalærbarhed bygge ind i løsningen, så at kunder kan starte et sted og, og skalere alt efter performancebehov eller behov for øh, mere kapacitet, simpelthen. Samtidig med at platformen selvfølgelig understøtter øh, replikering, øh, det man kalder peer persistence, hvor man kan sige køre aktiv-aktiv. Så hvis man har behov for at have øh, to datacenter, så kan, kan begge bokse være aktive og processere i år øh, samtidig på, på, på de samme volumes. Så hvis man har et et værmekloster foran, jamen, så er det super nemt, man skal egentlig bare fortælle systemet på, hvilket hvilke site står hvilke VMware og, og så klarer systemet sådan set resten og sørger for, at trafikken bliver balanceret automatisk ned mod boksen. Så, så det er en nem administration, nem opsætning af det, til gengæld så får du ekstrem oppetid og ekstrem robusthed i løsningen. Og, og, og vel at mærke helt ned fra den mindste boks til den største boks, fordi det er samme familie. Den sidste ting, der er kommet, det er support for ice -kursi. Det var, det var, ikke med, da produktet blev lanceret, og der var flere, der sådan sagde, hvordan skal det her nu erstatte for simpelthen Nimble, som der, var der er rigtig mange, der kører i øh, Men det var simpelthen et spørgsmål, man er simpelthen ikke nåede at, at, få testet det færdigt. Så der, nu har man ligesom lanceret første release et af Det de siger, at vi understøtter nu ice øh, til de to primære OS'er, Windows og VMware, og så senere vil der komme support for flere OS'er, når de er færdige med at teste øh. Det eneste, man ikke understøtter lige nu på, på det er replikering. Så siger det er sådan det, man kalder iScores i release og man forventer, at, at næste release på den kommer i starten af 2024, Så vi også igen får, får fuld feature på, på, den protokol. Så, så produktet, det videreudvikler sig, og det forædler sig, og der kommer helt tiden nye funktioner, som man skal egentlig se det som, som to produkter, kan man sige. Det ene, det er Selve hardware den har egentlig været øh, klar for dag et af, og det, andet, det er, det er software-laget, der ligger på så det er operativsystem, der, der driver storage-motor, og den bliver ligesom videreudviklet og forædlet, og lagt nye features i, som man så kan opdatere sig hen til hele tiden. Så, så uanset hvornår man ligesom køber sig ind i løsningen, jamen så kan produktet videreudvikle sig sammen med dig, og du kan skalere med det, og, og få nye funktioner. En sidste ting, jeg havde glemt, det var faktisk, at øh, support for vim øh, det var en ting, Øh, som måske mange, der, der produkter blev så kunne understøtte det ikke øh, snapshot-integration ind i Vim. Øh, og det har jeg fornyeligt læst, at det er blevet kvalificeret, og det er på Vim 12, der er det blevet testet nu. Så den er, kan vi også godt bringe af. Så igen, den har fået den her produktet. Det var dagens øh, korte update på, hvad der er sket her på Release 2 på Electra MP. Det er der mærke, vil måske tænke, hvad sker der så? Kommer der en Release 3? Naturligvis gør der det. Jeg tror, vi tales ved i starten af 24. Stay tuned. Husk, du kan finde links og mere materiale i podcastens episodebeskrivelse. Tak fordi du lyttede med. Hav en skøn dag.